Det er julen. Okay, jeg skal bare væk. Du får klar til at løbe. Filmer du? Ja. Jeg skal løbe nu. Nej, Chris! Christmas. Det skulle sgu da. Det skulle nødt flyve ud på os. Jeg tror, den kommer, når man ikke venter det. Jeg hader sådan noget lort. Det er så pis. I dag er jeg glad, i dag jeg har ikke fået min medicin. Fuck, man. Og min mor sagde, vi skulle... Jeg tror, det var en fuser. Okay, min mor sagde, vi skulle tage den med tilbage. Det bliver lidt svært. Skal vi tage alle stikkerne med? Hvad med den der... Altså... Vi afleverer det her til hende. Det dufter godt, mand. Hvor fanden var bedst, mand? Det ved jeg ikke. Hvor er den? Den ligger lige der. Den ligger lige der. Det er altså rigtigt. Vi taber den fast på en cylinderbombe. Nej! Philip! Put you together. Altså, den har det jo ikke ligefrem sundt. Nej, det er ikke. Ja. Men den får hun bare ikke. Og så den der. Philip, lad nu være. Det ser nok lidt mere ødelagt.